Når I trykker på linket til Khan Academy i forhold til det, I skal lave, så kommer I ind på den her side, som hedder Intro til SQL, Querying and Managing Data. Og som I kan se her, er der nogle punkter her på siden. Der er en video her, der hedder Welcome to SQL. Så er der en video omkring, hvordan man laver en tabel, og hvordan man indsætter data i sin tabel. Og så er der en udfordring her. Det med stjernerne, det er der, hvor I selv skal på banen og arbejde. Så kommer der en ny video, når man har fået godkendt sin udfordring. Så ser man videoen, laver udfordringen, ser videoen, laver udfordringen, ser videoen. Og til sidst er der et projekt, hvor I så selv skal bruge alt det, I har lært heroppe igennem. Og det er super vigtigt, at I ser videoerne, fordi det er der, de viser, hvordan I gør. Når I så kommer til opgaven, I selv skal lave, skal I tilnærmelsesvis lave det samme, som hun har vist i videoen, men ikke nødvendigvis. Så derfor er I nødt til, når I er inde på opgaven, at kigge heroppe i toppen, hvor der står, hvad I skal gøre. Og der er nogle krav til, hvordan I skal udføre de forskellige punkter, før at den lille mand hernede, han er glad. Og i den her opgave står der så, hvad er dine favoritbøger? Den beder dig om at lave en database-tabel, hvor du kan gemme dem i. Og første skridt er at lave en tabel, som gemmer din bogliste. Og den skal have en kolonne for ID, en kolonne for navn med navn og en kolonne med rating. Og her er det super vigtigt, hvis I går tilbage i videoen, det må I selvfølgelig meget gerne sammenligne og kigge, hvad er det, jeg skal skrive, fordi det er der ikke nogen, der forlanger, at I kan huske i hovedet, efter I har set en video. Men så er det vigtigt, I lige husker på, at i videoen hedder de her tre kolonner måske noget andet, og der skal I ikke kalde dem det, som de hedder i videoen, som der bliver snakket om. Der er I nødt til at kalde dem de her ting, som står heroppe i opgaven, fordi ellers så bliver det ikke godkendt, og så kan I ikke komme videre. Så sørg for at læse det, der står heroppe i toppen, ordentligt igennem, og få det, som hun viser i videoen, modificeret, så det passer til opgaven. Og så når I er færdige med next step, så kan I gå videre. Og når I har både 1'eren og 2'eren her grønne, jamen så går I selvfølgelig videre og ser den næste video og laver den næste opgave. Sørg for heroppe, få læst hvad der står, og hvis I laver en fejl, så kommer det som regel ofte med rødt eller orange her nedenunder og hjælper jer. Så hold lige øje med, hvad der står heroppe i toppen. Sørg for at læse det ordentligt, inden I går i gang. Men meget gerne sammenlign med videoen, bare I husker at tilpasse den opgaven. Og når I er nået ned til den sidste her, hvor I skal lave jeres egen database, så er det muligt at gemme den bagefter, og så finder vi ud af at kigge på de her databaser bagefter. Når I har gemt den, så ligger den under jeres profil, og så melder jeg lige tilbage til jer, hvordan og hvorledes at I kan aflevere, når I har fået lavet dem her. Det vender jeg tilbage til i en anden film. Så med god fornøjelse, prøv jer frem og snak sammen, hjælp hinanden. Ellers skriv til mig inde på Teams inde i klassen, og så tager vi den derfra. Eller skriv til mig på Facebook, der er jeg også at fange. Så god fornøjelse.